Det er faktisk så velkommen til en episode af Take It Live. I dag er jeg sammen med min ven Ian. Vil du præsentere dig selv? Ja, jeg hedder Ian, som du sagde, og jeg er fra Hjælpom. Vi spiller sammen. Ja. Det er ikke privat. Jeg er lidt halvsyg, men ja, det skulle nok gå. Og det her det er en ny serie. Min første video på serveren, det var serverundervisning. Og ja, det er ikke en privat server. Og ja, I kan komme med, måske episode 5 eller sådan noget. Så vil jeg give jer IP'en. Ja, det var ellers det. Og ja, lad os bare komme i gang. Lige nu, så er det, at jeg er i gang med at få sendt strøm ind i vores MF'er. Ja, det har vi brug for. Vi får ingen strøm. Eller vi får det er svært, fordi det er mærkeligt, så vores system er dødt. ja, så jeg har sat geotermi-generatoren i gang, så vi kan få ja, noget strøm. Og jeg skal se om owneren han er online, og det er han ikke. Han hedder jo Be Quiet, og ja, han er rigtig god owner. Ja, lige nu så er jeg på vej hen til quarrying. Den vil jeg gerne vise jer lidt rundt i. Men men igen, Ja. den der energy tesseract, sender den bare trådløs strøm. Ja, det gør den. Virker den? Altså, ja, den virker. Jeg skal bare lige være hjemme, fordi ellers så chunken Glodo. Okay. Men det der er, det er, at ja, vi har jo stadig en der lille generator. Den er nok så for det hele kørende indtil videre. Jeps. Og planen er, at vi får lavet noget power armor. Noget power armor, det er vigtigt. Og ja, det bliver så helt vildt dyrt. Jeg har fået lavet noget power armor, men ja, det er ikke fordi, nej, ikke så meget. Men okay, hvad skal vi i gang i? Nu skal vi gå i gang med. Ja. Jeg tænker lidt, at vi måske skal prøve at løse nogle af vores powerproblemer. Ja, det kunne være noget. Fordi så hvis jeg bare lidt at svine op noget, så er det sådan, at vi skal lave en til geotermi. Ja, det tror jeg faktisk er godt, at vi skal stille over en meter for at opdatere dem. Nej, det skal vi ikke engang. Nej, vores tanke er helt fyldt. Men af en eller anden grund, som så vanligt, kører de ikke. Geotermi-generatorerne? Hvis jeg ikke kører, så er de kører. Har du nogle RE-batterier? Ja. Kan sådan en mange... Nå, der er nogen inde. System. Jeg har fået en til at virke. Vi er ikke noobs til Tekkit. Vi har spillet det et par år, nej ikke et år, snart. Jeg har spillet det et års tid. Og ja, det er rigtig sjovt, men jeg er stadig ikke helt så god til det. Og jeg har ikke uploadet videoer i et stykke tid, fordi jeg ikke rigtig har lyst. Fordi jeg skal jo ikke uploade videoer hver dag. Altså, ja, jeg har ikke haft lyst. Men der vil komme andre serier, altså på andre server, med Vanilla Minecraft i stedet for Tekkit. Og ja, det er det Tekkit Light, og ikke Tekkit Classic. Det bryder vi os ikke rigtig om.
Det var old school. Jeg synes allerede, den her version er alt for gammel. Ja, 1,457. Og så til klassisk 1,2,5 tror jeg nok. Simon. Jeg fjerner lige tilsagten. Simon, jeg ved præcis hvor den skal være. Fjern tilsagten. Så tror jeg, Det er den, der suger al vores strøm. Det er til gengæld den, der laver strøm til vores kogle. Bare fjern den. De udtalte. Så tog den til Sørik. Ja, du får den igen. Simon, kom herover, fordi jeg ved præcis hvor det er. Den her vej. Den her vej rundt. Fordi prøv lige at kigge herover, hvor det her bestand der er på sådan en fucking fuldstændig. Ja, lige her. Altså lige der, hvor dit hoved er. Ja, vi kan sætte en der, og så kan vi sætte nogen der, hvor dit hoved er. Ja, er det en god idé? Jo. Den var godt gang til at se, ikke? Øjeblik. Herovre. Jeg bruger ikke stationær til det her. Jeg bruger bare normal computer bærbar. Eller normal. Bærbar. Ja, bærbar. Okay, så var nu spiller nu. Nå, men nu har jeg fået lavet en generator til. Ja, og nu skal den bare sættes i gang. Liquid. Det er bare fed server det her. Vi snakker om at få opgraderet serveren. Sådan Så jeg kan køre på mere. Ja, sådan den ikke lægger så meget. Men lige nu er det ikke fordi der er serverlag, det er fordi jeg recorder. Det er min computer ikke så glad for. Men de her episoder, de bliver ikke så helt vildt lange. Men jeg tror også det er på tide, at vi slutter den her episode af. Jeg laver ikke så helt vildt lange videoer. Ja. Jeg recorder måske på lidt andet tidspunkt, men det bliver nok ikke så meget i dag. Men ja, det her, det er en ny episode, eller en ny sæson, episode 1 med Forsøgers. Og ja, jeg tror vi skal slutte af. 2 minutter mere omkring, så slutter vi af. Skal vi lige have et mål, et lille mål inden. 2,5 generator mere, og så slutter vi af. Simon. Hvad? Prøv at se, hvad der er på den her powerside. Bare et blik. Jeg synes, det er så. Raygun. Haha. You so clever. Men ja, lige nu så vil jeg få lavet. Jeg fejler det her. Ja. Jeg får lavet det her egenfølge, så jeg kan få lavet en generator. Jeg bruger lige herovre hurtigt. RI. Vi har brug for et RI-batteri. Har du et? Ja. Kan du sætte den ind i? Nej, jeg skal lade det sætte. Det er fint. Ja, det var generatorerne. Og
Kan vi tage helt fejllejen. Ja. Nu er G5-generator lavet, og ja, det er på tide at slutte af for den her episode. Jeg sætter den lige, så nu får jeg produceret en masse strøm, men en masse lava bliver skam også brugt. Men strøm, det er det vigtigste til det. Eller noget af det vigtigste. Men jeg springer mine biler lige nu. Jeg sætter den her Wooden Conductive Pipe på, så den kan få fyldt redstone energy cell op. Men ja folkens, jeg tror det er på tide, at vi siger hej for denne her gang. Og vi ses i næste episode. Hej.